Velkommen til en kort introduktion til Gratisal. Gratisal er et gratis lønsystem, hvor du får alle kernefunktionerne gratis, og det indebærer altså alt, hvad du skal bruge til at lave løn. Alle brugere i virksomheden har en unik adgang gennem rollestyring, og det betyder, at medarbejdere har et personligt login, hvor de kan downloade deres egne lønsedler, redigere i stamdata og se deres ansættelse. Hvis vi starter med at logge ind i Gratisal, så er systemet inddelt i 2 moduler, medarbejdere og virksomhed. Under virksomhed kan du ændre virksomhedens stamdata, betalings- og rapporteringsindstillinger. Du kan tilføje skabeloner til en nem og hurtig medarbejderoprettelse. Og du kan bogføre lønnen og se både det store overblik og detaljerne for de enkelte medarbejdere. Under medarbejdere kan du tilføje nye medarbejdere. Du kan redigere og tilføje ansættelsen på brugeren. Og under løndata indtaster du medarbejderens løn, blot ved at klikke på ny linje, indtaste lønart og beløb, og så er det sådan set klar til at blive bogført under lønkørsler. Du kan også meget mere end bare lave løn i Gratisal. Under administration kan I tilmelde jer features til systemet, som f.eks. personalerabatter hos Logbuy, eller engelsk sproglag til dine engelsktalende medarbejdere. Du er selvfølgelig altid velkommen til at ringe til os, skrive en mail eller besøge vores hjemmeside. Vi glæder os til at høre fra dig.